Siden jeg er kommet herud, det er som om, at jeg har ikke, altså den der helt store udlængsel. Det var som om, jeg har fundet mit sted her at arbejde, fordi jeg havde jo faktisk lejet det bare i en periode til arbejdsrum, og en ikke andet. Men det er altså, det var jo oplagt at åbne op. Okay? Thank you. You're welcome. Jeg kan godt lide, når der sådan er flere genrer, der hænger sammen. Ligesom det her tema, jeg er i gang med musikken og så malerierne. En af mine meget gode venner, Axel Skjolde, han har givet mig den der gamle bog der med Mozart, som han har øvet til i sin tid. Og så puttede jeg jo altid håndgjort papir i mine billeder nu om dagen. Og så lige pludselig så jeg de der gamle noder der, og så tænkte jeg, de skal ind i de her billeder. Uden at behøve at læse en masse, så har man faktisk sådan mere intuitiv viden. Man kan egentlig godt få fat på noget alligevel, en fornemmelse af. Og det synes jeg nogle gange, vi glemmer her i den her verden. Det betyder enormt meget for mig. Ligesom når jeg også laver de andre billeder, den der tekst, det er altså meget, meget sjældent, at jeg har noget liggende. Det kan godt være en af mine digte, jeg vil have ind. Det kan også godt være noget, jeg har fundet, som jeg vil have ind i mine billeder. Men oftest er det, når jeg lige sætter pennen på, så kommer det. Og så først bagefter til at læse, hvad er det egentlig, du har skrevet, ikke? Det er en kreativ proces. Den skal igennem mere en kropslig proces også for mig. Den skal simpelthen igennem og ud på den måde. Så er jeg meget mere som et barn, ikke? Altså jeg er meget mere, jeg ser ting, som jeg ikke vil have, som jeg ikke vil se, hvis jeg havde den der viden. En del af den proces er også sådan noget med, det er ikke det, der sådan er bevidst, men jeg kan godt lide den der, også med alle de der lag, kan jo godt være noget, hvad skal man sige, alle de der forskellige lag, jeg godt vil have. Så kan man se lidt, så krasser lidt af, så kommer lidt der. Det kan jo også have den der mentale betydning, hvor man krasser lidt af efterhånden. Men det er så sandelig også, en del af det kan jeg se også noget med at gøre, at jeg ikke tager den, hvad skal man sige, billedverden, fantasiverden for dem, der ser billeder. Det her det er sådan en blanding af nogle plastbinder og så sådan noget overflade. Jeg lige vil prøve at putte på her, for at gøre noget transparent. Ja, jeg er meget til det der udtryk som sådan et kalkmaleri-agtigt. Det er faktisk sådan noget fresko-agtigt, jeg altid har jeg fundet ud af, at det er det, jeg søger hele tiden, at få det der udtryk. Men så går der et eller andet i mig en gang imellem, så skal der bare knald på, og så kommer de røde, orange, gule farver. Men jeg har kontrasterne, og det har jeg også i min personlighed, må man nok indrømme. Jeg er meget sensitiv, og så den der nogle gange lidt fanden i voldske kombination, ikke?